ham til mig, og han har boet i en spand ude i min garage lige siden, og jeg fodrer ham med kattemad. Og han er blevet fuldstændig tam, og kommer, når jeg kalder. Men han er stadig ekstrem, altså kærlig og hengiven og har brug for at blive nusset og puslet om. Når Claus han har fået sin morgenmad, så elsker han at komme op og sidde og blive nusset lidt på næbet, og så falder han i søvn.